klone. Gør du? Det er lidt sjovt, hva'? Ja. Jeg havde faktisk kigget på en her forleden dag, der hed Pernille, og det hedder vores datter. Ja. Jeg har jo kun 2 tilbage, jeg har lige fået aflivet min gamle hoppe. Det har jo simpelthen Det er ikke nemt. 9 år gammel, det er altså. Nej, det er hende her, hun var 29. Ja, det har jo en efter samme far som den der. Ja. Som har dårlige knæ. Det er godt. Ja. Den har sådan en dejlig garn, sød hest og rigtig. Jeg har hende her bestemt også. Ja. Jeg har set hende for meget. Nej, det har jeg ikke, men jeg har jo selv en, der også har rigtig god det. Og så var der et eller andet ved det, når jeg kigger på nettet og ser billedet, så tænkte jeg, den ligner der også stadig lidt. Så blev mig sådan lidt mere interesseret inden for de andre. Og da jeg så sådan en responsen, så sagde jeg, det er nok sådan noget. Jeg synes, at hun har en rigtig god baggrund. Ja. Fordi nu har jeg jo kendt den, siden den blev født. Ja. Og den har vel til været sådan lidt... Så var lige nede en dag og se den, der var hun ikke ret gammel for sådan, den kan bevæge sig. Så den så rører sig? Ja. Og hun har... Jeg tænkte, hvis jeg tager ham med min og tog den derover, hvor han ikke har været før, så var hun bedst helt af. Hun orkede ikke med det øre. Og hun ser også rigtig sød ud, det gør hun. Hun er meget sådan følsom i munden, så det er ikke bare, at man sådan skal lirke, før hun begynder. Hun skal selvfølgelig lige lære det, ikke? Men hun har jo tendenser til at lægge sig rigtigt. Jamen, det vil jeg gerne.